Snurre rundt. Kom nu hurtigere. Du må ikke se på det! Det er jumpscare, det er maze game. Går du væk her? Det er fucking Okay. Muligt med han tog sin hånd. Synes det er farligt. Der kommer en zombie-face lige om lidt. Der kommer en, der skræmmer lige om lidt. Okay. Så ham der, er det ikke farligt? Jeg kan ikke. Ej, lad være. Hvor er du næste? Har du kysset med en? Har du kysset med Medina? Hvor er du klar? Arrange. Nå, filmer du? Shit. Hvorfor filmer du? Nej. Hvad? Mit hår sidder det dumt. Sidder det dumt. Det går nok svært.